Did you phone your mom then? No, she's asleep. So, yeah, I wish I could. Lige nu kan hun nok ikke ringe til sin mor hjemme i Tucson, Arizona, på grund af tidsforskellen, sover moren. Og faktisk så ringede Samantha og vækkede sin mor i går, og det var hun ikke så glad for.